Vi står på Lærkesletten igen på Amagerfællet, og i dag skal vi lede efter flere store vandsalamandere i deres levested, deres habitat på Lærkesletten. Fordi at det er sådan, vi er cirka herinde i krattet på Lærkesletten. Det her det er stien, og her er krattet. Og deres ynglevandshuller, deres primære ynglevandshuller, de ligger herude. Og de går på land efter, de har ynglet. Og der går de i hvert fald en radius af 400 meter rundt om deres ynglevandhuller. Og det er altså deres landhabitat. Og det vil sige, at Lærkesletten, og det her det er det uønskede byggefelt, er i hvert fald over halvdelen af det, er en del af store vandsalamanders habitat. Og ja, planen er, at de vil bygge et paddehegn hele vejen rundt. Og så vil de sætte faldfælder i nogle krydser med spande, og så tømme Lærkesletten for store vandsalamander. Men det må man ikke, fordi at den er beskyttet af Bernkonventionen, og den er beskyttet af EU's habitatsdirektiv. Og habitat betyder levested, så den beskytter rent faktisk store vandsalamanders levested. Og derfor så er det vigtigt at vise, at den har både sommer- og vinterhabitat. Det er dens landhabitat her. Og vi vil simpelthen tage handsker på. Jeg er i øvrigt jo stor vandsalamander ambassadør i Artens Ambassade København. Så det er primært dejligt feltarbejde for mig at lede efter mine venner herude. Og så vil vi simpelthen grave forskellige bunker og indmelde dem med GPS på Naturbasen og iNaturalist. Og på den måde dokumentere, at der er masser af store vandsalamander på Lærkesletten, og at man ikke må bygge her, fordi at her bor de. Det er jo sådan, at man ikke må forstyrre store vandsalamander andet end i undersøgelsesøje med, eller i oplysningsøje med. Men vi bliver nødt til at dokumentere, at de har landhabitat mange steder her. Vil du også være med, Ida, til at grave? Ja. Fedt. Vi har gravet... To minutter. Wow. Så er der en stor vandsalamander. Den er virkelig stor. Nå. Men det er stadig en stor vandsalamander. Ja, det er stor vandsalamander, som er ung. Ja. Det er primært deres habitat, når både stor og lille er. Fordi de små kan ikke gå så langt. Men der er også kun herfra, der er måske 150 meter fra deres vandhul. Ja. Tillykke, Ida. Du har fundet to nu. Jeg har ikke fundet nogen endnu. Du har også taget der, hvor det var bot, jo. Ja, det er jo det. Jeg har bare taget det gode sted. Det er så godt. Hej. Store, fine, smukke vandsalamander. Kønsmoden. Nu har vi tre store vandsalamander. Vi har været i gang i 7-8 minutter måske. Ja. Der ligger det to. Og nu kommer der tredje her. Ja, så må vi jo se, hvordan at dokumentationen i hvert fald går imod den konsekvensrapport, miljøkonsekvensrapport, som er i høring lige nu. For der siger de, at der kun er vinterhabitat her, og at de kan grave på de måneder, hvor den ellers ville være her. Og det passer ikke, fordi nu har vi altså igen dokumenteret, at store vandsalamander lever her, også om sommeren. De lever her hele året, bortset fra når de er i ynglevandhullerne og yngle. Så, en til. Ja, det var en lille. Det er sjovt, ikke? De er sammen. Undskyld, vi forstyrrer, men vi bliver nødt til at registrere jer. Efter små 10 minutter har vi 4 vandsalamandere. Det er fedt. Vent. Åh, hvor er den fin kamufleret. Den har spist. Den har fanget en regnorm.
Den er lidt for stor for den. En ordentlig mundfuld. Så er vi ved at være igennem bunken. Har lige den her sidste del. Ellers har vi fundet musekranier. Og ræder. Og masser af bænkebidder. Men ikke nogen pindsvine efterladen. Nej, der er sgu en! Jamen dog. Der er sgu en. Sjovt, at den er her i det tørre. Det er en stor en. Stor, stor vandsalamander. Ja. Godt. Der er ikke flere, tror jeg, herude, som ikke er smuttet ud fra bunken, simpelthen. Så nu skal vi tælle efter, hvor mange vi har fundet. Almindelig respekt. Ah, du er smuk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, og 1000 ben. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det har talt forkert før. 12 er der i alt. 5 er kønsmodende måske. Og så er der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 juvenile. Nu laver jeg en registrering her på naturbasen. Indberet. Bum. Landhabitat for stor vandsalamander, 5 stykker i krattet på Lærkesletten. Ved at indevende kvasbunke. Og aktivitet, jo der var masser af aktivitet. De er foragerende, det betyder, at de spiser. Indsend observation. Så er den indsendt. Og så skal jeg gøre det samme med de små. Land- og sommerhabitat. 12 fine store salamander i den her kvasbunke. Og nu siger vi undskyld for styrelsen. Og slipper jeg fri igen, fine venner. Så I kan komme ud og spise flere regnorm og jage. Han er allerede på vej ud. Ja. Farvel. Selvom de er små, så skal vi altså tage de små drager seriøst. Det er international fredning, vi er ved at tilsidesætte. Og kommunen skal også søge om dispensation for at bygge de her paddehegn og palfælder, som de ønsker. Og det skal de ikke have lov til, hvis de... gør det, så må vi lave en klagesag, og det er vi også i gang med, og derfor har vi brug for, at folk finder nogle penge frem, så vi kan betale for den juridiske bistand, vi har brug for.